så meget. Det er undskyld, da. Ja, det var det. Nå? Hvad er du udsat for meget mere end det? Det blæser vinduet, eller? Hvad er det, du siger? Hvor blæser det her? Ja. Det var lige meget, hvordan vi rammer hullet, eller? Så har man jo færdig med den også. Den kan vi finde ud af. Det er en vild kamp. Og så lige se, hvad Oppe Lokka laver. Og men op, han er sgu død nu. Og så skal jeg have en lokal håndtegn, eller hvad? Starter vi forfra, Hoster? Og luk koko. Og vi skal nu have noget koko. Jeg har gået på stræk. Det kunne jeg også. Det var også for at bruge en cigaret til en almer. Det kunne jeg også gøre. Men så find lige en cigaret. Jeg var lige og kigge herinde igen. Jeg har fået noget i røven lige 2 liter, tror jeg. Hvad? Ah, vi kan fandme en cigaret til den. Cigaret, jeg har ikke nogen. Og du, hvad siger du? Jeg laver minikød. Ja, op, du er der. Det var en blæst, mand. Det var godt. Prost. Altså, damper om det. Det er en skib der, bud. Jeg skal for nogle gange. Det kan jeg bare ikke huske, hvad jeg sagde. Nej, jeg kan bare ikke huske, hvad jeg bare skulle sige. Ja. Der bor jeg sgu. Det er et par pladser bag det møbler. Så nu dør jeg.